Christian, hyggeligt at se jer her. Kom, vil du med på shopping? Jeg hedder Betty. Og jeg hedder Nomone. I dag så er vi på shopping med Fashion Post. Vi er på udkig efter nogle accessories og noget hverdagstøj. Nu står vi her foran Love Chart. Og vi har fundet 2 hårspænder, som vi synes er rigtig, rigtig fine. Man kan bruge dem til et hverdagssæt, hvis det er lidt kedeligt, så er et spænd altid godt at tage på. Kom med. Ej, det er virkelig flot, det der 4-kløverspænd med glimmer. Det kan jeg også meget godt lide. Tag det. Ja. Det er også en rigtig god idé at tage et spænd i, hvis du har en ret dårlig hårdag, så holder det ligesom håret lidt på plads. Det her er virkelig fint, fordi det er så stort, så det sådan gør virkelig noget. Det her spænd, jeg har valgt, det koster 300 kroner. Og det her koster 350. Det her bliver altså bare nødt til at eje. Også mig, det er så flot. Vi skal ind i Woodwood, som ligger her. Og vi håber på at finde et sæt, måske noget vi kan låne af, så kom. Vi har fundet en trøje her i min hvid med sådan blå kolt. Jeg vil bruge den her trøje til et par jeans og måske et lille tørklæde og nogle sneakers. Det synes jeg er super sejt. Og så har vi valgt de her shorts, som er helt enkle, men faktisk virkelig pæne. Jeg vil bruge shortsene med et par tykke strømpebukser og sneakers til, og en t-shirt. Og de passer virkelig godt sammen. Man kan også bruge dem separat, og så kan vi jo altid låne tingene af hinanden. Ja. Det smarte ved at være veninder på shopping er, at man altid kan låne tingene af hinanden. Så jeg kan købe trøjen, og Betty kan købe shortsene, og så kan vi bytte lidt. Christian, vi har altså fået en pause. Nu står vi foran lot 29. Og vi håber på at finde en form for kludetaske herinde. Vi har fundet 2 mega fine tasker. Og det var faktisk lige den her, som vi havde kigget på hjemme. Og jeg valgte den her orange farve, fordi jeg synes, den er rigtig, rigtig pæn. Og jeg har valgt den blå og brune her, så lidt mindre end Bettys, som jeg synes er virkelig fin her til vinter. Det er nok lidt en sidetaske. Mange tak for i dag. Vi synes, det var rigtig sjovt at være med. Og nu skal vi ind og have en smoothie. Hej. Så jeg vil ikke det der. Ja.